sammen og velkommen til den her video. Jeg ved godt, jeg har uploadet 2 gange i dag, men det gør jeg ikke så tit, og jeg vil bare gerne vise jer det her. Jeg sidder i Battle Lab med en af mine venner, som er lige kommet til at leave, tror jeg. Hvad hedder det nu? Jeg så bare ødelægge hele det Tilde Towers for alene, og så så jeg ødelægger den her bygning, som I kan se. Og så ser jeg så her, designed by Charlie Brown. Og så når jeg kommer lidt tættere på, så gør jeg sådan der. Så er det. Så kom jeg til at ødelægge. Der. Jeg kom til at ødelægge det. Det er tættere ved. Men det der så skete var, at da jeg klikkede E på det, eller holdt det inde, ved jeg ikke. Der kom Supporter Creator frem. Og det var bare det, jeg ville sige. Så ja. Ha' en god dag, og vi ses.